Yes. Jamen, så er vi ved at være klar. Er der lyd på? Ja, det skulle der være, men vi kan jo spørge derude, om folk kan høres. Og så kan vi også lige høre, om Lene er med. Jeg er med. Du er med, Lene? Ja, tak. Vi kigger lige, om der er nogen, der svarer. Der burde være lyd på. Ja, hvis I kan høre os derude, vil I så ikke lige skrive ned i chat? Giv os en thumbs up eller noget. Ja, et eller andet. Enten er der et forsinkelse på, eller også er der ingen, der kan høre os, Mads. Ja, det er meget spændende. Ja, det er faktisk ret spændende. Men altså, ifølge metrene hernede, så skulle der være masser af lyd på. Folk plejer også at brokke, hvis de kan se mundbevægelserne, men ikke, at der er nogen. Ja. Så vi kan også bare gå i gang og så sige velkommen til jer, der har tjekket ind her på vores livestream. Det er fedt at have jer med ombord. Vi kommer til at tale i en 20 minutter, en halv times tid, lidt afhængig af spørgsmål og så videre. Omkring denne her tur, vi har planlagt, os tre sammen, og os tre, det er jo Lene fra Afrika Tours, der sidder i højre side af billedet. Velkommen til, Lene. Tak. Og så har vi Mads. Hej. Og så er der mig selv, sagde hunden, Ole. Og vi synes jo, vi har lavet en fantastisk tur, og vil bare gerne fortælle lidt om den. Det er meget nemmere at sidde og fortælle om det, end at skrive om det. Ord siger mere end en hel masse, ikke? Det jeg vil lige starte med, det er egentlig at sige, at har I spørgsmål, så fyr med i chatstrengen, så vil vi svare på dem løbende. Og ellers er der ikke så meget andet at sige. Jeg tænker, at vi lige skal tage en navnerunde og sådan lige fortælle om, hvem vi er, hvad er vores baggrund, hvad er rollen på den her tur. Så jeg tænkte, Lene, hvis du vil lægge ud. Det vil jeg gerne. Jeg hedder Lene Rosendahl og er ved Afrika Tours med hovedsæde i Herning. Og har sammen med Ole og Mads lavet den her helt fantastiske fotosafari i Afrika. Jeg har ikke så meget forstand på foto, men jeg har forstand på safari og dyr og Kenya og oplevelser. Så jeg synes jo, det er verdens bedste idé at lave en fotoworkshop i Masai Mara. Så det har vi lavet fællesskab, og det glæder mig meget til, at der skal blive en realitet til foråret. Det er vi mange, der gør lige. Ja. Ja. Mads, vil du tage over? Jeg hedder Mads, jeg er 24 år, og jeg er professionel naturfotograf med hovedfokus på dyrefotografi. Og jeg har arbejdet professionelt i de sidste 3 år, og ved efterhånden en hel masse om, hvordan man får et godt billede. Og hvordan man ligesom gør ens tanker til realiteter omkring fotografien. Og det er noget af det, jeg håber på at indvie jer som gæster i på den her tur. Ja. Mm. Og jeg selv hedder Ole, og jeg er så i den anden ende af aldersskalaen. Jeg er 55 og har fotograferet, siden jeg var dreng. Men det har jo først sådan for alvor taget rigtig meget fart her de seneste, hvad skal vi sige, 5 år eller sådan noget i den retning. I mellemtiden har jeg brugt rigtig meget tid på sådan almindelig corporate life i farmaindustrien. Og de sidste par år, der har jeg arbejdet meget med facilitering af workshops og design af workshops og sådan nogle ting. Så det passer sådan meget godt ind i den her sammenhæng. Så for 2 år siden, der sagde jeg mit job op. Og nu er jeg fulltime fotograf og med særlig interesse for natur og dyr. Så det er sådan min historie ganske kort. I kan få meget mere, når vi sidder nede ved lejrbålet og får en lille chus og hygger og sådan ting. Det kan I. Det må I have til gode. Ja, helt sikkert. Ja. Ja. Men så tænkte vi jo lidt om, at der er sikkert nogen af jer sådan fortæller, der godt kunne tænke jer at høre lidt omkring, hvordan bliver stemningen, hvis? Ja, ja. Altså hovedtemaerne for den her tur, den her fotoworkshop, det er, at vi kunne godt tænke os at lave en workshop, der har fokus på tid og fordybelse og ro. Fordi det er noget af det, som vi synes er noget af det absolut vigtigste, når man arbejder sådan seriøst med naturfoto. Så det er ligesom de 3 hovedting, vi gerne vil arbejde med igennem den her workshop. Og vi kunne ikke tænke os at ligesom styrte rundt fra det ene dyr til det andet. Vi kunne godt tænke os at tage os god tid med alle dyrene, fordi så synes vi, at så får vi bedre billeder. Så ved at give os god tid
igennem workshoppen, der ja, mener vi simpelthen, at vi kan få bedre billeder. Det dur ikke det der med at styre for geparderne over til løverne, bare for at kunne krydse det hele af. De rigtig gode billeder, de kommer ligesom, når vi tager os god tid med og ja. Et eksempel fra mig selv, det er, at her i år, der var jeg nede i Zimbabwe og arbejdede med nogle elefanter. Og det brugte jeg simpelthen bare hele aftenen på. Og kan du lige hive det der billede frem? Det kan du tro, jeg kan. Det har vi her. Ja. Og det er jo simpelthen det færdige resultat, som I ser her. Men inden jeg tog det her billede, der havde jeg brugt 4 timer med dem i alle mulige forskellige slags lys. For ligesom at finde frem til den der stemning, jeg gerne vil have frem i billedet. Og det er noget af det, vi rigtig gerne vil arbejde med i den her workshop, at vi gerne vil forsøge at komme fra A til B på en rolig måde og give os god tid til fotografiet. Fordi jeg så først det der billede sådan lidt hen af aften, og det er ligesom det bedste billede, jeg fik taget på den dag. Og det har ikke noget imod, at jeg kun fik taget det her ene på en helt safari dag. Der kan selvfølgelig godt være flere dage, hvor man har mange forskellige gode billeder. Det er slet ikke på den måde, men mere forstået på den måde, at vi skal tage os god tid til at indfri de ønsker, vi har til vores foto. Det er ligesom grundtanken i det hele. Ja, man kan sige i forlængelse af, hvis nogen undrer sig over, hvorfor vi har valgt maj som rejsemåned. Altså de fleste, der interesserer sig lidt for Masai Mara, altså, de vil måske sige, at vi skal derned, hvor der er den store migration, og gnuerne krydser floderne, og krokodillerne venter. Og det har vi faktisk bevidst undgået at gå efter, fordi der er rigtig meget trafik, altså af andre turister. Og vi vil jo gerne have det hele for os selv. Sådan er vi jo sådan lidt underlige, ikke? Og så er der selvfølgelig også et prisissue, fordi priserne er bare ret meget højere, bare en månedstid senere, end vi tager afsted. Så for at holde prisen nede og for at sikre os, at vi får det hele for os selv, og så kan man sige, sådan en almindelig badeturist vil synes, at det var et dumt tidspunkt, fordi det regner måske en lille smule mere. Der er altså statistisk set, så bliver det mere vådt. Ja. Men når vi fotografer... Det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide. Ja, det er godt. Masser af det. Ja. Ja, ikke alt for meget. Men... Ja, men altså, hele ideen med at have meget forskellige slags vejr, det giver jo også masser af forskellige fotografiske muligheder. Og det er jo også noget af det, vi virkelig gerne vil arbejde med. Altså, vi skal arbejde med lyset. Og vi skal arbejde med de situationer, vi kommer ind i. Og det bliver bare helt fantastisk. Ja, det er der ingen tvivl om. Og så kan man sige, altså vandet kommer jo normalt sådan nogle eftermiddagsbyger. Det er jo sjældent sådan, så det står nede i stænger fra morgen til aften. Ja. Men der kan komme lidt flere byger om eftermiddagen. Ja. Og det giver jo nogle helt fantastiske muligheder. Ja, og det giver også mulighed for, hvis der bare er blå himmel hele dagen, så har vi om morgenen, og så har vi om aftenen til at få de gode billeder. Mm. Men lige så snart der er lidt skyer midt på dagen, så har vi bedre muligheder for også at få billeder ud over golden hour i starten og i slutningen af dagen. Det er præcis. Vi kan jo se, at jeg har faktisk et billede fra en af de her bygesituationer, vi lige kan prøve at smide op her. Det var så ikke lige den. Vi tager den lige tilbage igen, og så finder jeg det rigtige billede. Det må jeg undskylde. Det er bare... Det her var den. Ja, det er fra min tur her i sommer, hvor vi netop er på Masai Mara. Det her det er fra reservatet af, hvor vi også skal ned her til maj. Og situationen var, at vi havde været ude på en fantastisk tur, og så trak det bare voldsomt sammen. Og de her giraffer, de søger mod den sol, der stadigvæk står ude i horisonten på vej ned, for der var skyfri. Og bag dem, der vælter det enormt med mørke skyer og regn. Så regnen, den kan man ikke så godt se på det her billede, men den tæsker faktisk ned. Og det er jo sådan nogle billeder, hvor man virkelig kan, også når man kommer hjem, kan give den drama og gas, hvis man er til den slags. Ja. Så det er vi sikre på, det kommer op i, bliver der masser af muligheder. Og det her billede er jo meget sjovere, end at det bare er gået mod en blå himmel. Mm. Ja, helt sikkert. Så ja. Så det var sådan et par eksempler på det, vi håber på og regner med. Vi skal ned og arbejde med. Og så tænkte jeg, Lene, om du vil sådan tage os lidt igennem rejsen, for vi samles ude i Kastrup af, cirka til vi står tilbage i Kastrup. Det vil jeg gerne. Det vil jeg meget gerne. Vi starter i Københavns Lufthavn og flyver med Qatar Airways til Doha, hvor vi skifter fly
og fortsætter til Nairobi, og lander der om morgenen. Og så kører vi ud til en lille lufthavn, der hedder Wilson, hvor vi flyver i de her små savannefly ud til Masai Mara, hvor vi har forventet ankomst sidst på formiddagen. Og så har vi jo delt vores ophold op to forskellige steder, i to forskellige dejlige camps. Den ene ligger i den centrale del af Mara, som hedder en camp, der hedder Mara Intrepids, som er en luksuscamp, det er de begge to, og har så fire overnatninger her i Mara, og kører til Mara Nord, og har endnu fire overnatninger på vores egen Camp Blixen camp. Og Ole, du har haft begge steder, du har kvalitetsgodkendt begge indkvarteringer. Der er noget at glæde, så det kan jeg roligt sige. Ja, men det er selvfølgelig også helt bevidst, at vi dækker så stor en del af Masai Mara som overhovedet muligt, og det gør vi med de to placeringer. Så det er både en god beliggenhed begge steder, og så er det to dejlige indkvarteringscamps. Så i alt 8 overnatninger fordelt på de her to forskellige steder. Mm. Og vores safari er i Land Cruiser, og det er med helpension. Og på Camp Blixen Camp har vi også drikkevarer inkluderet. Men 8 hele dage i Masai Mara, og så selvfølgelig transporten imellem de to steder. Og når safarien slutter på Camp Blixen Camp, så flyver vi igen med savannefly til Nairobi og slutter af med en dejlig middag, inden vi lige efter midnat returnerer til Jomo Kenyatta Lufthavnen for at flyve retur igen via Doha, for så at lande i Københavns Lufthavn om morgenen. Ja. Så det var sådan lige rejseruten, kort fortalt. Ja. Så kan man sige, Qatar er jo vist et af verdens bedste flyselskaber, så dem har vi selvfølgelig også nøje udvalgt ud fra det. Og vores Bush Savannefly er også sikre gode fly, og der har vi jo en bagagebegrænsning, og det er 15 kilo i blød taske, og der har vi så tilkøbt 10 kilo ekstra til fotoudstyr, så man kan have det rigtige udstyr med sig på turen. Det er så lidt om det praktiske med bagage og hvordan ruten er og hvordan det er tilrettelagt. Omkring safari-delen, så har vi jo jer med til at vidensdele omkring alt det fototekniske. Det har vi ikke så meget forstand på, så det laver vi jer om. Men meningen er jo selvfølgelig, at vi har selvfølgelig kapaciteten og mulighederne og rummet for at mødes og vidensdele billeder og videoer og alle de her ting, så der også er lokaler og ressourcer til det. Ja, og det er der bedst. Man kan jo sige, nu det er jo ikke kun mig og Mads, vi kører jo ikke bilerne, og vi er jo ikke lokalguides, så vi har jo nok nogle af verdens bedste guides med os til at køre bilerne, og til at hjælpe os med at finde vildtet, og kan fortælle os om, ikke kun om vildtet, men noget af det, jeg også synes, der er mega spændende, det er om altså de her, det er, der er jo så meget op i tiden med human wildlife conflicts, hvordan er det at leve i området, når man går ud af døren, så kan man risikere, at der ligger en løve. Eller en elefant kommer om natten og sparker gavlen ind på sit hus. Det er ikke noget, jeg sidder og finder på. Det sker faktisk, det er ikke så længe siden. Og det synes jeg bare er vildt spændende at høre om. Mm. Og det er, fordi det er lokale, der kører bilerne. De har jo alle sammen taget, de er jo alle sammen certificeret guides, safari guides. Mm. Og så kan de jo bare fortælle om hvordan er det at være Masai. Med gamle traditioner i en moderne tid og så videre. Og det er helt fantastisk, og så er de jo super dygtige til at finde vildtet. Man er helt på halen. Ja, det er helt fantastisk at opleve. Og der er det jo der, hvor at Ole og min rolle er at ligesom pege på, hvor vi gerne vil være i forhold til lyset. Yeah. Og så med den her solide baggrund af de her virkelig dygtige game drives. Yeah. Så skal det nok blive godt. Det gør det helt sikkert. Normalt, når vi kører safari i Masai Mara, så kører vi jo også de her morgen- og eftermiddags game drives, kalder man det. Og det er jo selvfølgelig særligt på grund af dyrenes aktivitet, er størst om morgenen og om aftenen, når vi kører solnedgang, men det er jo så også, nu især i jeres tilfælde, også ekstra godt på grund af lyset, at vi kører morgen og eftermiddag. Og det er jo et normalt game drive er at køre ud tidlig morgen, og tilbage til campen og få morgenmad, og fordøje indtryk,
og så kører ud igen efter frokost og kører safari. Og i og med, vi selv har tilrettelagt turen, så bestemmer vi jo også selv, i hvilket tempo, og hvad vi nødvendigvis lige vil køre efter den pågældende dag. Og det er ikke altid nødvendigvis dyrene, det kan også være mange andre naturmæssige ting, man har vægt på. Vi har et par spørgsmål, Lene, til noget af det, som du har lige rørt lidt ved. Der er en, der spørger til altså bagagereglerne. Og der kan vi sige sådan, at altså du nævnte, vi kan have, altså der, hvor begrænsningen er størst, det er jo, når vi skal flyve indenrigs. Og det vil sige, der har vi så købt 10 kilo ekstra bagage. Og der skiller man faktisk ikke, om det er håndbagage, eller det er altså ens hovedkuffert, hvis man kan sige det sådan. Det er en samlet vægt, og det er 25 kilo. Så der skal du sige, jamen, din håndbagage plus din rejsekuffert, den må veje, og de fotoudstyr må veje 25 kilo. Ja. Nu var jeg jo selv afsted her i sommer, hvor at begrænsningen hed 15 kilo. Ja. Og det vil jeg sige, det var for lidt. Der blev jeg simpelthen nødt til at låne nogle kilo af mine rejsefælder, fordi ellers havde jeg ikke fået min tripod med, og det ville jeg godt med. Men derudover, så manglede vi jo ikke noget. Altså, vi skal jo ikke have høje hæle og alt muligt med. Vi skal jo bare have praktisk tøj. Ja. Og 25 også... kilo, det kan man jo sagtens lave en god rygsæk ud fra. Ja, ja. Med det hele. Ja. Altså, uden at man føler, at man kommer til at mangle. Nej. Altså, det havde jeg sagtens kunne gøre i sommer. Jeg manglede ikke hverken udstyr eller tøj. Det tror jeg i hvert fald ikke, jeg gjorde. Det var noget, måske min kone skulle spørge om. Jeg tror ikke, jeg var meget til at være nærheden af. Så vi mener, at vi har kommet fint omkring det, og man kan sagtens pakke en fornuftig fototaske og en fornuftig tøjtaske med inden for 25 kilo. Så bliver der spurgt om bilen, og så tænker jeg, at du har du et billede af... Nej, det var det. Det er rigtigt. Jeg har den du ikke. Men der bliver spurgt, om det er Fotojeep, som vi kører i. Og det er de her 4x4 Land Cruisers med god plads til os alle sammen. Og så er de faktisk forholdsvis lave, som jo er rigtig godt til, hvis man vil ned på øjenhøjde med vildt. Og det vil vi jo rigtig gerne, når vi prøver at skabe noget af den her intimitet. Og så er det jo med åbne sider. Det er med åbne sider. Så vi skal ikke sidde og stikke objektivet ud igennem vinduet eller noget. Ja, eller ud igennem taget. Det er overhovedet ikke sådan noget. Det er med fuldt åbne sider, og det er muligt at have kameraet på siden. Ja. Det er helt perfekt. Og faktisk så er det sådan, så at hvis mulighederne tilbyder, eller er til det, så må vi faktisk, altså vi spørger selvfølgelig sin chauffør, om man må hoppe ud af bilen. Altså, så kigger han jo lige rundt, og hvis der er helt åbent land, og der ikke er nogen løver, så plejer de at sige, okay, så det. Og det kan sagtens være relevant. Der kan godt være nogle spændende fugle. Kronetræner prøvede jeg her i sommer, og hoppe ned til, eller hoppe ud af bilen, fordi så kunne jeg komme helt ned i jordniveau og få nogle rigtig fede billeder. Ja. Det plejer de at være meget åbne over for. Det tror jeg også, de har den her gang. Ja. Men det er klart, altså hvis der er græs og sådan nogle ting, så kommer vi ikke. Det kommer også meget an på dyret. Ja, men altså, man bliver overrasket altså det der høje græs, hvor man tænker, der er slet ikke noget liv, så lige pludselig så ligger der delt med en løve og kigger på en, ikke? Altså, så det skal man ikke hoppe ned i. Men altså, bortset fra det, når vi snakker om det, der måske er nogen, der tænker på, hvad med sikkerheden? Altså, så længe vi er i bilerne, og så længe vi gør, som guidesene instruerer sig, så er det fuldstændig safe. Altså, jeg har været dernede en del gange efterhånden, og jeg har ikke på noget tidspunkt følt mig udsat eller nogen ting. Men det er klart, at man skal jo selvfølgelig overholde reglerne. Sådan er det alle steder, også hjemme. Så det er ikke noget. Altså, så sagt, så første gang, man ser en løve tæt på, så gyser det. Så tænker man, hold op. Men det er bare fedt, og det skal man bare nyde og vende sig til, så det bliver super. Ja. Og så kommer dyrene jo også tæt på vores indkvartering. Det gør de, ja. Kram Bliksen Camp for eksempel, kan man jo sagtens sidde dernede til marfloden og nyde sin kaffe og se dyrene komme helt tæt på, fordi de går til floden og drikker. Ja. Så dyrene kommer også tæt på os, der hvor vi opholder os. Ja. Og man kan sige på den ene camp, den første vi skal bo på, det er inde i reservatet. Der er elhegn rundt om. Så man kan sagtens gå hen til elhegnet og fotografere ned. Der er også en flod, Talikfloden hedder den. Og hvor der også er dyreliv nede. Arealet er lidt større på den camp, så betyder der, at der er rigtig pænt og frodigt og grønt, og der er masser af insekter at fotografere, så der er masser at tage sig af, når man ikke er lige sidder i bilen. Ja. Og på Karen Bliksen, de kører det jo som en økologisk camp, så de er jo selvforsynende med strøm og solceller, og det er bæredygtighedsprincipper hele vejen igennem, og derfor er der ikke hegn om den camp. Ja.
Og det betyder jo blandt andet, og det er jo mega charmerende, men om aftenen, når man skal gå mellem spiseområdet for eksempel, også i telt, så bliver man udstyret med en lille kobjælle, som man skal ringe på, og så kommer der en masai med en lommelygte og tød og hjælper en tilbage i teltet. Der er nemlig flodhest nede i floden, og de kan godt finde på at komme på græs mellem teltene. Og det er en fantastisk oplevelse, hvis man kan høre de gå derude og guffle, men man skal ikke lige stikke fødderne ud til dem. Så ja. Ja, det er fedt. Det er fedt. Der, vi kan blive ved. Jeg vil, skal vi se en gang her. Hvor en typisk dag. En typisk dag, ja. Det er rigtigt. Tak for det, Mads. Nu har jeg lige købt en tangent, kunne jeg mærke. Det bliver ikke sidste gang. En typisk dag, jamen vi starter sådan typisk omkring med en halv seks tiden ved at blive vækket. Og på den ene, der går man op og tager den ene camp, der går man op på fællesområdet og får så en kop kaffe og en småkage. Altså, det er ikke morgenmad. Det kommer først senere. Men man får en småkage, og det er sådan lidt sjovt. Det er med det med, at man regner med, at man kigger på de her småkager, og hvad sker med det? Man er ned med den, og så er man klar. Ikke? Og så kører man ud i typisk 2,5-3 timer. Lidt afhængig af, hvad man ser og vejr og sådan nogle ting. Og guidesen er jo meget fleksibel, så hvis der er noget spændende, så bliver man der selvfølgelig. Og der er vi så ude og fotografere på livet løs. Og det er jo sådan, at vi har, hvis vi bliver max antal, det vil sige 12 deltagere og så os to, så har vi 3 biler. Ja. Og det vil sige, deltagerne, de kommer til at sidde, altså det bliver ikke fuld bilen. Vi har bevidst sagt, at vi vil have god plads, så der er plads til udstyr. Ja. Og vi sidder så på bagerste række, som man typisk ikke bruger, eller nede ved siden af chaufføren og hjælper og bliver gode råd og vejledning. Hvor mange rækker er der per bil? Ja, er det tre eller fire? Det er tre rækker. Det er tre rækker? Det er tre rækker på Karen Bliksen, og jeg tror, de også har nogen, der vejer to rækker et andet sted, så det er jeg ikke helt sikker på, men det er samme design bil. Så, og vi giver selvfølgelig gode pladser til deltagerne, så må vi prøve at se, om vi kan finde et sted at sidde. Ja. Jeg tror, vi kommer til at sidde op foran for ligesom at kunne guide form til lys. Ja. Altså, fordi vi skal jo ligesom pege på, hvor vi gerne vil hen. Ja. Selvfølgelig i samspil med resten af bilen. Klar. Men det her med, at vi er to guides på, det giver jo også mulighed for en gang imellem at splitte os op, hvis der er nogen deltagere, der kunne tænke sig at arbejde med én ting, og nogle andre, der gerne vil arbejde med noget andet. Ja. Så har vi jo den her. Og det er jo en fantastisk ting med den her tur, det er, at vi har den her fleksibilitet til at gøre lige, hvad vi har lyst til. Ja, vi kan også, nu har der været spørgsmål, har jeg fået spørgsmål om, er jeg god nok til at komme med? Ja, selvfølgelig. Altså, alle kan være med, ikke? Et eller andet sted. Og igen, vi kan splitte, så hvis vi har en gruppe, som der måske føler, at de er lige gået i gang, jamen, så kan vi to dele os og så tage ekstra kære om den gruppe. Det får vi at se, hvem der melder sig til, men det fede er, at vi er fleksible. Ja. Ja, og vi har der er en stor version i, hvad vi skal. Vi har selvfølgelig de her morgendrives og aftendrives, som Lene snakkede om. Så er det der, hvor der er mest aktivitet, og det er også der, hvor der er bedst lys. Hvis vi har noget lys, hvis der ikke er fuldstændig overskyet, så er det jo selvfølgelig der, vi vil ud og prøve at teste nogle af de ting af, som vi skal arbejde med. Men ellers så midt på dagen, så har vi også, vil vi også lave en-til-en-seancer, hvor vi gennemgår forskellige fototekniske ting, men også efterbehandling og alt muligt mellem himmel og jord, der har med naturfoto at gøre. Så der vil være god mulighed for det hele, og det er også, når vi har så god tid til det hele, så er der netop de her muligheder for at få prøvet tingene af. Fordi det er virkelig en stor ting i fotografi, det er at få prøvet det selv. Så det var om morgenen. Så kommer vi hjem på campen efter en morgen game drive. Og der er jo der, hvor vi øver. Og vi har sådan en lang liste over ting, vi godt kunne tænke sig at lave med jer. Men en ting er det, altså vi lægger meget vægt på, at der skal være tid til en-til-en coaching, så man kan komme til os og sige, jeg har det her, den her udfordring, eller vil du kigge på det her, vil du med kamera? Det bliver der rigtig fin tid til. Hvis nogen vil have sådan et portfolio review, kigge igennem, hvor kunne jeg måske med fordel arbejde, så gør vi også det. Og ellers så er det jo, så tager vi, jeg tænker, at vi tager nogle temaer op, og det kan godt være, at vi igen splitter os, så jeg snakker autofokusering, og du snakker noget. Ja, jeg snakker
back lidt. Ja, så vi har ikke, endnu den færdige køreplan, men det får vi. Altså, og, så der bliver der, altså jeg har flere idéer, end der er data, desværre. Ja. Men vi skal lige have valgt ud. Det er også sådan, det er bedst. Det kommer også på, der kommer med, og hvad folk de efterspørger. Ja, helt klart. Så, men vi vil jo lave en ordentlig. Igen det der med at være fleksibel, det er egentlig stor styrke ved den her tur. Ja. At vi har mulighed for at tilpasse det dig som deltager. Præcis. Og så kan man sige, på campen er der jo også, det jeg nævnte lige før, der er jo rigtig fine muligheder for at tage wildlife-billeder. Mm. Fordi det er jo ikke asfalteret eller fyldt med beton, der er jo, det er jo faktisk rigtig grønt. Yeah. Og jeg kan vise et eksempel fra den ene camp, og nu ved jeg ikke, om jeg skræmmer nogen væk. Her. Det er faktisk fra Karen Bliksen-campen. Det er jo sjovt, guiden er jo ikke sådan super. Det er ikke det første, de foreslår, man skal se slangerne, fordi de ved godt, at gennemsnitsturisten er ikke så begejstret for slanger. Men det er vi jo. Vi er jo helt tosset med sådan nogle. Mm. Så hvis man spørger, er der nogen slanger, og det gjorde jeg, så sagde han, nå, det skulle I bare have sagt, det er der hjemme i køkkenhaven. Så på Karen Bliksen-campen, der står et træ, hvor slangerne kommer op i løbet af morgenen, og op og kravler op i toppen for at ligge og varme sig, og så man kommer de ned igen. Og det er jo meget bekvemt, for det passer jo lige med man kommer hjem fra morgen-game drive, hvordan man kører afsted. Og så kan man ellers bare prøve at se, om man kan fange de der små i serveren, fordi det går bare hurtigt, skulle jeg helt til at sige, når de kommer op ned, og der er rigtig mange grene til at forstyrre ens autofokus. Ja. Men jeg fik det her billede, det er en fuldstændig harmløs slange, den er giftig og nogle ting, og den er på størrelse med en sådan finger i tykkelsen. Det kan man ikke rigtig se på billedet, men større er den ikke. Man er utrolig smuk af den, og det var rigtig sjovt at prøve, så man kunne fotografere den. Mm. Og ellers er der knæler, sommerfugle, der er masser af øjler, hvad hedder de her Spider-Man, lidt, så jeg ved ikke, om du så det i Zimbabwe, de er sådan blå-røde, de er rigtig flotte. Det er fine. Så der er masser at lave på campen også. Mm. Så har man det makroobjektiv, gode idéer til det med. Mm. Det kan vi også lave en specifik, det er du dronsmester i, Mads, ved jeg. Så det kunne vi også lave en workshop omkring for en af dagene. Så, det er, hvad der foregår i løbet af dagen, og så når vi kommer hjem fra morgenkampen og spiser morgenmad, så laver vi øvelser og kigger på vores billeder, og så hen er vi halv 1-tiden cirka, får med frokost, og så kører vi ud igen ved 3:30 cirka, og så tager vi aftenturen, hvor vi får solnedgangen, og vi får dyrelivet, hvor dyrene vågner op, og dyrene begynder at røre på sig, fordi de skal ud og jage, og de andre dyrene, de bliver lidt mere nervøse, kan man mærke, og så det er fantastisk at opleve det. Og så kører vi hjem igen om aftenen. Ja. Og så om aftenen tror jeg ikke, vi laver noget andet end at spise og bare sidde og hygge os. Der er sådan, at man kan komme ned af bålet og få en øl og lige sidde. Ja. Vi skal tidligt op, så vi laver ikke noget workshop-aktivitet. Mm. Vi skal også holde til det, jo. Ja, det er det. Så det er sådan en typisk dag, vi ser med de variationer, som vi selv finder på at putte ind undervejs. Ja. Jeg kan lige se, at der er kommet et par spørgsmål. Der var nogen spørger om temperaturen på det her tidspunkt, og den er ikke så varm, som man vil regne med. Mange tænker Afrika, og vi er faktisk lige under ækvator næsten. Men det er sådan, så masser meget ligger i 1500 meter. Det er jo sådan en stor slette, højslette, som der ligger faktisk i 1500 meter. Så der tager vi allerede den første bid af varmen. Og så er det jo, fordi der tit er klar himmel, så er der også kæmpe udstråling. Så det vil sige, at om natten kan vi godt komme ned på 10-12 grader. Ja. Og så det, når vi pakker, så skal vi have lag med, ligesom hvis man går ud og vandre, så man kan tage af på. Ja. Og et par uldesokker til under dynen. Men altså alt det der med, hvad vi skal have med, det kommer der mere information om, som der melder sig til. Vi tager en ekstra seance eller det her, hvor vi virkelig går pakkelisten igennem, så det skal man ikke bekymre sig om. Det var lige temperaturen om dagen, så gennemsnitstemperaturen 25 grader. Ja. Så det er faktisk ret behageligt, typisk. Rent fototeknisk, så gør det jo også, at der er ikke fuldstændig vanvittig varmestråling, som jo er noget af det, der kan ødelægge et billede. Ja. Det kan simpelthen få de her dyre kameraer til at ligne sådan en lille Kina-kopi. Ja. Så det er rigtig fint, at det ikke bliver alt for varmt. Nej. Også på den konto. Præcis. Så er der nogen, der spørger her, kan jeg se om enkelte eller dobbeltværelser, og der er det jo sådan, så den pris, vi har lagt ud her, det er baseret på, at man sover to i et telt. Men, altså, og der er det sådan, at det bliver i enkelte senge, ikke? Så det er ikke sådan, det er ikke en dobbelt seng, hvor man skal ligge i ske med en, man ikke kender. Men sengene bliver sådan kørt fra hinanden, og der er plads. Og synes man stadigvæk, det er for tæt, så kan man købe tilkøbet, vi har alene af det 6 telte, vi har rodet over.
til enkelteltet, hvis nogen vil give 5.000 kroner, tror jeg, det er det, det er længe. Og så kan man få sit eget telt. Så får man det godt nok også luksuriøst, men man får ikke noget selskab. Andet end nede ved bålet. Ja, nede ved bålet, workshopsene. Altså, ja, det er jo også, det er jo helt fint, at hvis man har lyst til at have et sted, man kan trække sig helt tilbage. Det tror det skal jeg, der også være fuldstændig plads til. Det skal der plads til. Det er også meget personlig personlig præference, ikke? Ja, ja, helt klart. Og man er vant til at sådan ting. Så, ja. Så det er den. Det skal vi måske også lige sige. Ja. Det er en stor telt, og der er god plads, og der er veranda til. Ja. Masser af udenomsplads også. Ja, helt sikkert. Det er jo ikke, altså det er jo sådan nogle store canvas-telte, ja, som man ligger i, som er vel 20 kvadratmeter eller sådan noget, vil jeg gætte på. 25 måske i virkeligheden. Og så med badeværelse ude bagved. Mm. Så det, jeg sidder lige her og kigger med, så er der en, der spørger, om vi kommer ud og sejle på floden. Og det må være Marafloden. Det vil jeg ikke anbefale, fordi den er så bred er den ikke, og så dyb er den heller ikke. Mm. Og de steder, hvor der er vand nok, der kan man ikke komme forbi for flodheste. Så altså, magisk så løber den rimelig hurtigt. Det er ikke sådan, det er ikke sådan en flod, man kan sejle på. Mm. Så bred er den slet ikke. Så vi kommer ikke ud og sejle. Yes. Ja. Jeg vil lige gå sådan igennem nogle af de der udstyrstekniske ting med fotografiet. Altså, som sagt, så er det ikke, fordi I skal som deltager have købt alt det dyreste udstyr. Vi forventer slet ikke, at I er professionelle på nogen måde. Altså, turen er tilrettelagt jeres niveau. Uanset hvor I er henne, så der vil være noget at arbejde med, sådan rent workshopsmæssigt, hvis man er sådan begynder, eller avanceret, eller meget, meget øvet. Mm. Vi vil ligesom kunne imødekomme alle niveauer. Og rent udstyrsmæssigt, så anbefaler vi, at man har en eller anden form for zoom med 100-400, eller noget tilsvarende 200-600, og laver Sony i. Eller Nikon har deres 200-500. Og så er det, ja, det er altid fint at have bedre udstyr. Hvis man har en dyr prime, så er det også rigtig fint at have med. Men igen det her med, at vi har en cap på de der 25 kilo, så skal man jo ligesom vægte, hvad man vil have med. Personligt så har jeg selv en 800 mm med. Altså det hele det kan tilpasses, hvordan vi arbejder. Mm. Men det er bare en vigtig pointe, det her med, at du behøver altså ikke have den nyeste 600 mm f4 objektiv for at kunne komme med på den her tur. Ja. Så længe du har bare en anelse telefoto, så skal vi nok sørge for at få dig i den bedst mulige position til at få nogle rigtig fine billeder. I princippet kunne man jo have sådan et af de her kompakt kameraer, hvor du har sådan 10 gange zoom i. Altså man snakker ikke de helt små, men nej, altså, helt sikkert. Hvor, altså den der, altså jeg ved Sony, de laver den der, som RX, hedder den ikke RX? Jeg kan ikke huske, CR, men det, ja. Den der har en 24-600 mm på. Ja. Med en mega fin kamera, så man kan få nogle rigtig fine billeder på. Altså det er udstyrsanbefalingerne er simpelthen bare at have en eller anden form for telefoto med, så du kan arbejde med. Fordi vi kører ikke helt hen med iPhones til de her løver. Så for ligesom at kunne være med, så skal man have bare en lidt telefoto. Ja. Derudover så anbefaler vi at have en eller anden form for zoom med, sådan noget 24-70 eller noget i den stil, for at kunne lave lidt landskabsbilleder. Som Ole sagde, så er det måske meget fint at have en makro med, hvis man er til det. Ja, så det er jo så en bærbar computer. Ja. Det vil man få svært ved at undvære. Man kommer til at tage vanvittigt mange billeder, når man får brug for noget plads. Ja. Men alt det kommer vi ind på til dem, der melder sig til. Så laver vi en seance, hvor vi prøver at gå lidt mere dybden på, hvad gør vi med backup og så videre, så videre. Fordi det skal man også lige være lidt forberedt på, der kommer ret mange data. Ja. Det kan der i hvert fald komme. Det håber vi, der kommer. Men den vigtigste pointe er, at man behøver ikke det nyeste nye for at kunne være med. Det er det fototekniske, det er altså fra teori til praksis, som vi gerne vil øve os på. Mm. Og selvfølgelig komme hjem med nogle rigtig, rigtig fine billeder. Det er vi fuldstændig sikre på. Ja.
Jeg kan se, der er lidt spørgsmål her, som leder os meget godt ind i det sidste punkt, inden vi tager eventuelt afsluttende spørgsmål. Det sidste punkt, det var egentlig sådan mere forberedelsesdelen omkring vaccination og sådan nogle ting, Lene. Ja. Vil du sige det om det? Ja, det vil jeg i hvert fald. Der er ikke nogen krav om vaccination, når man rejser til Kenya. Der er nogle anbefalinger, som vi henviser til. Og vi kan lige starte med covid-19. Det er ikke et krav, at man er vaccineret for at rejse til Kenya mod covid-19, men det er en klar fordel, hvis man er. Og er man ikke, så er det en negativ PCR-test inden afrejse. Det kan nå at ændre sig mange gange inden, og det skal vi selvfølgelig nok høre mere om. Men er man vaccineret, så er det klart fordel. Det gør det noget nemmere. Så er der almindelige anbefalinger. Det er stivkrampe, og det er smitsom leverbetændelse. Og har man været i lande med gul feber for 3 måneder, før man rejser til Kenya, så skal man også have en gul febervaccine, men det er ikke et krav, hvis man ikke har. Og så er der malaria-risiko i Kenya. Masamara er ikke det værste sted. Der er ikke tropenetter i Mara, men alligevel så er der en malaria-risiko i Kenya. Så og det er malaria-piller, vi anbefaler for forebyggelse mod det. Og ellers så er der ikke sådan nogle særlige ting, synes jeg ikke. Der er også mange af vores gæster, der spørger ind til og med mad og kost og maven og alle de her ting. Og det er god mad, almindelig sund fornuft, ikke så meget ved det. Men det er jo sådan lige det almindelige forhold til vaccinationer og malariapiller. Tager man selv noget medicin, som man er nødvendige årsager skal have med sig, så er det heller ikke et problem. Og det skal man selvfølgelig have med, og det skal man have med i sin håndbagage. Ja. Så det er jo sådan lige medicin, og det er vigtigt omkring det. Jo, så kan man vil sige, Lene, er der ikke også en pointe i at sige, at det er ens egen læge, man skal have en snak om? Jo, absolut. Det, vi henviser jo til enten nogen på vaccinationscenter, og mange søger også informationer på Statens Serum Institut, og vi anbefaler altid, at man snakker med sin egen læge. Ja. Og hvad der er rigtigt for den ene, og måske nødvendigvis heller ikke altid rigtigt for den anden. Så det skal man selvfølgelig altid. Mm. Og det skriver vi også lidt om i de praktiske informationer, som vi sender med, når man køber rejsen. Ja. Så vi skal selvfølgelig nok informere alt, det vi kan, og henvise til de rigtige steder. Så er der lidt praktik omkring det med bagage. Jeg kan se, der er nogen, der lige siger, at Lenes lyd er meget lav. Du er meget lyd. Du er meget lav, Lene. Jeg skal prøve at skrue op for dig her. Kan det kan være, det var fint. Går det bedre nu? Ja, jeg tror, det går bedre nu, egentlig, fordi at du, der var et billede på. Så vi har nok mistet lidt. Måske ridser vi lige op ganske kort. Bare lige kort. Ja, jeg tror, vi havde en lille bøk her. Ingen krav om vaccinationer. Der er ingen krav for at rejse til Kenya. Det er en fordel, hvis man har covid-19-vaccine, smitsom leverbetændelse, stivkrampe og malariapiller. Det er anbefalingen. Og så selvfølgelig at snakke med sin egen læge. Tak. Ja. Godt. Yes. Hvad har vi andet af praktik? Valuta og lidt forskelligt. Kenya shilling bruger vi i Kenya. Vi anbefaler kreditkort. Og lidt lokal valuta kan man veksle eller hæve ved ankomsten. I Nairobi, det har vi tid til. Og ellers kan man selvfølgelig også betale med kort de fleste steder. Nu kommer vi ikke forbi de store souvenirbutikker og træskærværksteder osv. Har man ønske om at skal købe noget souvenir, så anbefaler vi da, at man i hvert fald måske lige siger det til jer, så I får en aftale med chaufføren om, hvor vi kører hen til. Men ellers så er det begrænset, hvad man bruger lommepenge i det hele taget på safari, og det meste er jo inkluderet undervejs. Har man ikke tilkøbt ballonsafarien hjemmefra, så kan den købes på stedet og også betales med kort. Så ja. Yes. Der er nogen, der spørger, har I nævnt totalprisen? Det tror jeg ikke, vi har. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Prisen er 38.900, hvis man deler et telt med en rejsemakker. Og vil man gerne have sit eget telt, så er det 5.000 kroner ekstra. Og vi har kun 6 telte til rådighed til ene brug. Så hvis man vil det, så skal man selvfølgelig lige sige det ved bestillingen. Ja. Yes. Jeg kigger lige her over på chatten og ser, om der er flere. Jeg tror faktisk, vi er meget godt igennem det, der er blevet spurgt om.
Så man kan sige, hvad nu? Hvad skal der ske? Hvad sker der herfra, til man tager afsted? Hvor meget mere kommer der? Altså vores hjemmesider, din og min, og vi kan lige lægge vores hjemmesideadresser ud i kommentarerne. Og på Afrika Tours hjemmeside, der ligger jo rigtig meget mere skrevet. Ja. Og hos Afrika Tours, vi lægger også linket ud til programmet der, det er jo også der, man booker. Som altså, jeg har ikke noget med selve bookningen at gøre, og det er jo den måde, vi har skåret på, at Afrika Tours står for alt det, vi synes, der er besværligt. Ja. Så. Og måske vi lige skal nævne, at vi selvfølgelig også i programmet, ud over prisen, har oplyst, hvad der er af obligatoriske tillæg. Fordi ud over rejsens pris, så skal man betale for sit visum til Kenya, som er $50, og cirka i omegnen af 700 kroner i drikkepenge. Og derudover er der selvfølgelig nogle andre udgifter, man måtte have, blandt andet med vaccinationer og forsikringer osv. Men det skal man selvfølgelig også lige være opmærksom på. Kommer lidt ekstra oveni, men det er nu ikke meget. Altså, det er jo hvad man, når man rejser til udlandet og til lidt eksotiske steder, så kommer der sådan lidt på. Ikke? Så. Ja. Jeg tror, vi er sådan ved at være nogenlunde igennem. Ja. Er vi ikke det, Lena? Har vi glemt noget? Det tænker jeg ikke. Og hvis der er nogen, der synes, vi har glemt noget, så tager I jo, bare fat i os. Altså, Mads og jeg er jo både på Facebook og på Instagram og på hjemmesider, og vores telefonnummer ligger ude på nettet, og min gør i hvert fald. Og man skal bare hive fat i os på den måde, man synes, det er smart. Ja. Og Lene sidder klar med telefonen hos Afrika Tours, hvis det, man foretrækker at snakke med Lene. Hvis det er noget rejseteknisk. Og så er det jo ellers bare at sige, vi glæder os sindssygt meget. Ja. Det bliver helt fedt. Så skal vi ikke bare sige, at vi ses? Ja. Forhåbentlig. Det gør vi. Ja. Godt nok, og tak for, at du ville være med. Tak for Ja. Det var så